Jeg ved ikke, hvad I siger til kvaliteten, chat. Hvorfor er det, jeg har en headset den lige nu? By the way. Jeg står til en gallepremiere, jeg har ikke engang sat mit hår. Hvad siger den? Velkommen til, Sofie. Yay! Tak. Det er mig. Vil du fortælle lidt til folk, hvad der skal ske i dag? Jamen, jeg er jo simpelthen kommet med som en plus en i dag. Jeg har en kæreste, der laver alt muligt mega sejt. Og så får jeg sjove oplevelser. Så i dag, der står vi simpelthen ved Nordisk Film. Og de har sådan en forpremiere til deres skatterpremiere, hvor man kommer ind, hvis man er relevant. Så kommer man ind og skal prøve lidt ting af, de har lavet derinde, så de har sådan et sjovt rum og sådan noget. Hvem har inviteret dem her? Fuck dig. Ja, vi skal prøve en masse ting, chat. Sofie, hun er allerede boozet, hun har allerede drukket 3-4 drinks. Så hvis hun virker lidt mærkelig, mere end hun normalt gør, så det er altså derfor. Så basically chat, planen er, nu går vi ind. Vi kan godt lige filme det her, ikke? Bum. Nu går vi ind her. Nordisk Film laver lidt lir, bum bum bum. Klokken 16:15, der skal jeg ind og prøve at være skuespiller på sådan Mars. Ja, det er så... Jeg ved ikke, om jeg skal forklare det. Altså sådan, der skal I stay tuned, fordi det tror jeg faktisk bliver crazy. Det tror jeg også. Jeg tror, det bliver sjovt. Så åbenbart, så er det sådan noget verdens bedste instruktør, der skal instruere mig igennem. Det bliver ligesom en skuespiller-agtig. Ja, det tror jeg. Vi har fået private døråbner på chat. Nu. Yeah. okay, ja, det så slet ikke sejt ud, men hey, vi er her. Jo, okay. Det er sådan, når man kommer ind, jo. Og den røde løber, den er blevet erstattet med en orange. I dagens anledning. Ja. Og den, hvor er det, den fører hen? Den fører til, altså, hvad mener du, den fører ind til stedet, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Moxys Bar. Ja, tak. Moxys Bar. Se, altså, hvor romantisk vi egentlig kan være, skat. Skal vi lige prøve at se sød ud? Lad os prøve at se sød. Lad os som om vi ikke... Lad os lade, som om vi tager et billede. Lad os lade, som om vi tager et billede. Så med stille. Så skal man heller ikke høre din brutter. Brutter? Hvordan kom bro på brutter? Det ved jeg sgu ikke. Jeg kom på det i hvert fald. Det kan jeg love dig for. Men hey, noget man også lige må være til, ikke? Dejligt vejr. Ej, det er da godt. Er det det, skat? Ja. Synes du, det er rart? Ej, det er godt. L-content, det staves med C. Så jeg timer dig lige hurtigt, så du kan gå ind og tage en diktat. Sådan der. Bum. Sønner har fis i kasketten. Ej, ærligt, er mit hår virkelig så slemt i dag, chat? Er det fint nok? Jeg er overhovedet ikke usikker. Bedre lyd end dine YouTube-videoer. Tak for det. Tænkte jeg stadigvæk er et meme, det der. Ja, det er faktisk sygt, det er stadig ja, meme. Overvejet folk stadigvæk. Fordi hvor lang tid siden er det? 3 måneder siden. Come on, jo, det er jo ikke. Det her ikke. Den skal vi filme i morgen. Olsenbanden. 1 ud af 8 af hvad jeg har hørt. Altså, det er så rare, det her chat. Det er dansk historie, det her. Wow. Wow. Altså, har du nogensinde set Olsenbanden? Om jeg har set Olsenbanden? Jeg føler, nu kommer jeg til at kigge med Olsenbanden. Det er sådan en film, man ser. Men ikke ser. Men ikke ser, ja. Men fordi man bare har set den så mange gange. Ja. Det ligger sådan i baghovedet, ikke? Og jeg ved ikke, om I kan begynde at høre det nu. Men det begynder at komme lidt musik. For der er jo en DJ, der er derinde. Vi står jo her med en BMW-klassiker, og man kan sige, fælderne, de har jo set bedre dage, men det er jo den her klassiske turbo-engine, vi kender fra de nye BMW'er, der er blevet lavet her. Så ser vi altså også ved lygterne her foran, de er altså også begyndt at få lidt koving på dem. Så ja. Ja, chat. Skal vi lige filme det der sorte? Altså, det ligner vi på vej ind i en dungeon jo. Men chat, det er Moxys Bar. Og hvis du ser filmen, så forstår du, hvorfor det hedder Moxys Bar. Du forstår det hele. Men altså, jeg tror ikke, folk helt ved, hvad vi skal ind til nu. Men... Ja, er I klar, Sian? Lad os se det. Jeg går ind den seje vej. Sådan her. Velkommen til Moxys Bar Chat. Der var lidt flere mennesker tidligere. Folk har hoppet nu. Det er en ærlig sag. Fuck, det er mørkt. Kan vi lige skrue lidt op? Kan du lige fuck noget ass-musik? Ja, chat, de har 5 sange, som de har fået clearet copyright på. Så det er dem, der kører perma. Hey! What up, stream? Jeg sagde jo, at... Jamen, det er rigtigt nok. Det er min her. Men jeg tror, der er så mørkt derinde. Men det er lige meget. Altså, det er muligt, at vi skulle op på en isområde. Prøv at det er allerede helt galt, hvis det er nogle af de mest blege mennesker. Hvad mener du? Nogle af os. Ja. Men der er der heller ikke. Så. Sådan er det, okay, der var den. W. Lasse Vestergaard. Lasse med hatten. Pilkos. Bedste YouTuber. Tak for det, Akke. Men det er ikke mig, han snakker til. Det er Søndergaard og Vestergaard. Hey. Ja, hvad skal jeg sige? Hallo. Hvad skal jeg sige?
Ja, det ved jeg, det ved jeg, det er min stream nu åbenbart. Jamen Søndergaard kan ikke være her, så vi er opgraderet til Vestergaard. Ja. Eller nedgraderet, eller det, eller andet. Er det en fed stream, eller hvad? Jeg kan lige du bare griner, i stedet for at svare. Det er en skam, du er blevet færdig med din uddannelse, fordi jeg gad mega godt at se dig inde i et eksamenslokale. Bare sådan, nå, jamen, hvad skal du fremlægge? Og så griner du bare det der med dine flakne øjne. Og... Jeg kan bare snakke bare lort. Det var det, der gjorde, jeg var stå. Men, jamen, okay, du har stadig ikke svaret på mit spørgsmål, så nu prøver vi. Jeg kan ikke svare, hvad sagde du? Ej, okay. Det er sådan, man forklarer det, ikke? Hvad sagde han? Hvad sagde han? Nu hører du heller ikke efter, hvad jeg siger, eller? Jeg hørte det ikke. Jeg forstår med en lortemikron. Jeg spørger, om det er en god stream? Det er en meget god stream til alle, der tager sig med på chatten. Nu svarer jeg så ikke dig, jeg svarer med chat. Men hey, vi skal have taget et billede, dog. Skal I være med på et billede? Det var ikke meget begejstring, da jeg kiggede over på den. Det er den her, ja. Har I ikke... Hvad er det for noget? Jeg synes, den er allerede i gang! Har I slet ikke taget et billede nu? Ej, hvad laver du med dit ansigt? Ja, man laver godt. Ja, vi skal også med. Ja, kom nu. Skynd dig. Så hvad laver jeg med mit liv, chat? Nej. Det er meget cute. Ja, og så laver vi den pæne, okay? Hvad er den pæne? Jeg er blevet en weeb. Jeg står og laver alle mulige tegn. Ej, de er gode, chat. De er gode. Hvad mener I? Ændrer også det 24 år, by the way. Fuck jer, chat. Scan det, chat. Hvis I vil have billederne, så scan det op. Scan den. Nej. Scan billederne, chat. Ej, det kan scanne på telefonen. Ej, det kan jeg altså få det. Og vi kan se dem her. De skal på køleskabet, når jeg kommer hjem. Chat, jeg nåede ikke at få linket, så der er ikke lige nogen, der kan sende det. Ja, er der nogen, der kan sende det til ham? Der er bare 100 mennesker, der er bare sådan... Værsgo, Lasse. Generational billede. Ja, det er blevet fundet. Det er stilet. Jeg har fået 500 i dag. Jeg vil lige til gemmer. Jeg vil gerne have det. Nej, ja. Du kan ikke forstå, hvorfor jeg har 500. Ej, det var der er nogen, der har taget et sort billede, simpelthen. Collab med Lasse med hatten og Robben Samse før GTA 6. Ej, ja, okay. Åh, for helvede. Må vi se? Må vi scanne? Jamen, det er GG nu, bro. Det skulle være klippet. Har du fundet alle nøgler til... Nej, men jeg har jo ikke engang fået det første velkomstbrev, så jeg har ikke det første nøgle. Har I fået det? Ja. Det var sammen med den der VIP-invitation. Det har I fået. Nå, det er vores tur nu. Ja, snart. Ja, vi går ud og prepper. Nå, ja. Det ved jeg også. Vi blev nødt til det her. Nå. Men, ja. 07. Ja, tak. Held og lykke. Ved I ikke, hvad I skal opleve derinde? Nej. Jeg tror, jeg hørte det sådan. Det bliver sådan noget med, at jeg skal gå på Mars. Det bliver sådan, det lægger bare roligt. Okay, vi skal preppe snudchats. Great, isn't it? We are streaming now. Did you go in there? Yes, I did. Was it good? It was really good. I fucking love it. Okay, did you get stressed? Not at all. Okay. I had my secret plan, which I did. Okay. At least I didn't fight. Okay. And what are you supposed to do when you're in there? Just like... Did I have to act? Did you went in there or no? No, I'm okay. Gonna go now. I can't say anything then. Okay. Nope. Hang Xino, Hang Xino, Simran. Hi to the viewers. I'm from Estonia, actually. If anybody knows Estonia. Estonia? Southern Estonia. Shout out Estonia. Say the chat. You can read the chat here. Oh, perfect. They're saying, who is bro? Who is bro? I'm from Estonia. I'm a content creator. I make like TikTok content. I make like street interviews and stuff like that. Yeah. So. If we were to do a street interview now, what would you ask me? Whoever moves first is gay. Okay, so it's brain rot humor. Okay, yeah, I'll take it. I'll take it. How many subs have you? The thing is, the Estonian population is pretty small. We have 1.3 million people, and I have like 70,000 followers on TikTok. Damn. It's Marcus_Sinewy. If anybody wants to search, that'll be a promo. You don't need I love to follow, that. But if you want to search. What is Estonia known for? Tallinn has like a really cute old town, and the old town is really walkable too. Okay. And the old town is in UNESCO World Heritage too. Okay. So it's really cute. And what do you think about Danish people, Denmark? You are the first one I met. Okay. Okay. Yeah. You're nice. Okay, we are nice. I just heard the fact that he was streaming with speed. Yeah, we stream with speed chat, W speed okay. stream.
Talk about the stream with Speed. Did you like it? Yeah, I liked it. Speed is an interesting human being, Chad. Yeah, I liked it. But I'm more nervous now, actually. Why nervous? Because I have to, like, act, you know, when I go in there. I have to play like an actor. Yeah. Okay. We are just going to go up if you go in here, probably. Okay. Okay. It's going to be crazy, I think so. Yeah. Okay. But let's do it then. Let's do it. Yeah, we should prep now, eller hvad? 3, 2, 1, and action. Bro, hello, it's speedrunner, samlet med alle Minecraft goats. Det går live. Okay, shit. Okay, alle ser glade, når de kommer ind. Ej, folk ser glade, når de kommer ind. Det er lidt nøjeren, faktisk. Eller, det ved jeg ikke. Ej, shit. Oh, jeg skal næle den, chat. Jeg skal næle den. Barber dig lige, jeg barberer mig ikke. Okay, basically, chat. Vi får også lov til at se det her på streamen. Altså det, der bliver optaget i den der 360-ting. Hvor fattig bro står og zoomer ind på min mund. Alright. Mo, hvornår sang Titanic? Hvad hedder det? Hvad er det, han skal? Jeg skal ind og være skuespiller for 10 minutter, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er så lang tid. 5 minutter måske. 5 minutter, chat. Lad os lave den der drinksbattle. Ja. Jeg vil godt sige, at jeg har så holdt altid for mikken, imens der er så meget vind. Sofie, du er så dygtig. Gør vi det, Sofie. Kevin Hart. Bro, vi behøver ikke at skrive Kevin Hart mere. Nå, lad os gøre det. Skal vi gøre det bag ved disken? Thank you. Så I skal som sagt, I skal blande den her, som er den, der hedder Chaos Loves Company. I skal blande den her, og den hedder Chaos Loves Company. Og I, jeg tager lige den her væk, for der står måleenhederne. I har fået ingredienserne der, og så kan I smage frem med dem her, hvordan de skal smage. Og så se, hvem der kan blande den bedste Chaos Loves Company. Alright. Og der står glas hernede. Og shakers her. Ja. Og shakers her. Og så kører jeg bare. Okay. De her tre som udgangspunkt. Jamen, og selvfølgelig whisky her. Ja. Så okay. Okay. Ej, hvor er det nice. Skal jeg starte, eller hvad skal jeg? Den her vækker er noget, I har fået lavet. Ej, hvor er det grineren. Skal jeg starte? Eller hvis vi lave det samtidig? Samtidig, okay. Der er to shakers der. Okay, jeg starter lige med at smage den her. Okay, ja. Lad os lige prøve at smage det, vi skal lave her. Okay, min kæreste spiller over det hele. Og jeg kan forestille mig, at det skal i det her. Okay. Se her. Jeg har jo lidt et problem. Jeg kan ikke lide gin. Og der er gin i den her. Men derfor så tror jeg ikke, jeg kommer til at få den rigtige, fordi jeg føler, at jeg kan smage ingredienserne bedre, når man ikke kan lide ting. Sherry Craft in Copenhagen. Men lad os lige se her. Vi har... Okay. Hvad? Du tager det her. Sukker. Sukker. Og citronsaft. Var det her yuzu? Nej, det her er yuzu. Det er sukker. Kan man bare... Jeg vidste ikke, der er noget, der fandt, der havde flyttet sukker. Har du nogensinde stået i en bar før? Hvad tror du selv? Nej. Skal jeg bare åbne den her? Okay. Så vi tænker... Nej. Det, vi starter med, er selvfølgelig en god whisky. Den putter vi selvfølgelig op i shakeren. Ja. Nu spørger jeg lidt dumt. Whiskyen. Og men, vi har heller ikke noget målebær. Du spørger bare dumt, men hvad fanden er det, der ikke er alkohol lige her? Det er den der, der ikke alkohol i. Det er sukker. Det er sådan... Is. Ja. Okay. Jeg har cirka halvt chat. Vi skal jo lave den lidt god her. Ja, der er nok 5 millimeter. 10 isterninger. Hvad er det hedder? 5 centiliter. Sådan her. Så skal vi putte noget is i, tror jeg. Vi kan godt lide dem lidt stærke her hjemme i huset, ikke? Ej, nej, hvad jeg laver lige nu? Okay, men jeg... Jeg kan aldrig huske, putter man isterninger i den her, ja. Han må ikke læse chatten imens, så tror jeg, at den snyder. Men, nej, ved du hvad, jeg tror bare... Nej, det kan vi ikke være. Ej, jeg må... Ej, hvad laver du? Sådan der. Ej, hvor bliver det klamt, det her. Hvad er vent det her? Hvad er det, der gør... Hvad gør det? Hvad er det, der gør det rødt? Hvad er det, jeg har puttet i? Hvad er det, der gør det rødt? Jeg har puttet den her i. Chat. Sugar cane. Det er der 100% i, tror jeg. Mm. Der er en sugar cane i her. Du må ikke læse. Nej. Jeg hælder Kevin Hart i, chat. Jeg hælder Kevin Hart i yuzu. Okay. Er der alkohol i yuzu? Men der er også en mørten. Hvad skal man bruge mørten til? Eller hvad fanden det der?
Sofie, du skal da være med at kigge efter. Men det gør jeg heller ikke. Jeg skulle bruge den her, jo. Okay. Så vi putter lidt af det her yuzu ned i. Jeg tror, yuzu, det tror jeg er 1 centiliter i. Men, og jeg tror, der er meget af ham her basemænden. Nej, det kan jeg se, der ikke er. Man må måske godt smage undervejs. Nej, for fuck. Hvor er der meget gin i. Jeg er så træt. Jeg står til en gallepremiere, og der er flydende sukker ud over hele mit outfit. Altså, hvordan fuck eksploderer din, ikke? Hvad er det? Bro, hvad er det her for noget? Altså, okay, fint. Du skal have proppen på. Jeg havde sgu da proppen på, for helvede, altså. Hvor er den gulv? Ej, bro, jeg skal ind til det der nu, jo. Jeg skal ind til det der Mars. Shit. Hvad mener du? Bro, jeg er sukket ud over mig, chat. Nå, min er færdig. Okay. Hvad er der så lidt i? Ej, der skal jo meget mere i, jo. Ej, hvad fuck? Hvad skal sådan der, chat. Så er min dreng færdig. Jeg tror, det der er min, chat. Ej, din har den rigtige farve. Men hvorfor har jeg de der stykker nede? Vent lige. Hvorfor har jeg stykkerne nede? Okay. Jamen, vil du åbne den her skær for mig? Nej. Okay. Ej, jeg skal lige have lidt mere is i. Præsentationswise, der er din jo lidt bedre. Det vil godt blive enige om. Ja, jeg vil sige, du rammer den lidt mere. Men i sidste ende, så er det jo smagen, der tæller. Ja. Ej, jeg har ikke engang smagt på hvem skal smage? Er der nogen af jer, der vil smage? Ja, vi kan få... Vi kan også få Amalie. Oh, perfect. That's okay. Yeah. Which one? Okay. So we have to make this one. W Estonia chat. W Estonia chat. W Estonia chat. Okay, perfect. Okay, so this is the original. Okay, do I need to give my, like, my honest opinion? Yes, honest opinion. No content. You don't know which one is ours. Yeah, okay. Okay, so which one I take first? This one. Yeah, so this is the original one. Oh, you love it. It's decent. Yeah. 8.5 out of 10. Okay. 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 Yeah, we're ready. Did I smirk? So sweet. Okay. Sweet as hell. I'm gonna be honest. Sweet as hell. Okay. Okay. 7. 7. Okay. I, yeah. I know you guys did it. I yes. I know. 7. 7. Okay. Yeah. Last let's go. Let's go. Do we have, like, an example drink of it? I know it's yours. Yeah. I know it's yours. Why both of these are so sweet? Guys. Bro, take a sip. Take a sip. Oh, shit. Come on. Oh, shit. Like. Yeah. Okay, let me hold on now. It's more bad. Oh. Mine er bedre. I was complimenting you, man. This one is the best, right? This is the original one. Which one is better? I knew this was original. Yeah. So which one is better, number 1 or 2? Yeah. That's bad, bad joke, bad joke. This one. You win. Yes! Cheers. This then, one is more sweet. Yeah, this one is more sweet, but this tastes a lot like whiskey. Ja, jeg lover også dog. Nej, er det vist, vi blander dig? Så alle kigger på mig sådan, jeg ved ikke engang, hvad der skal ske. Nej, nu er du snart hovedrollen. Det er åbenbart, jeg er hovedrollen nu, chat. Vil du tage den her sag? What? Ja, I'm excited. I'm a bit nervous. Okay, nice. That sounds hard, that sounds hard. Okay, that's English. Okay, shit. Hvad er det foregår, chat? Jeg mener film nu, og hun bare chat. What the fuck, man? Var det noget? Og Mo, han blev holdt af en kameradame. Det er noget, det er det, det er noget, han har set. Og så gør jeg bare det andet, hvad? Den her vej, bare fast på skærmen, ikke rører den for meget. What the fuck? Du kan stå der. Ja, jeg står her.
Hello! Welcome to Pandora. I'm your driver. This is Claptrap. I'm a Hyperion brand CL4PTP general purpose steward bot. But my friends call me Claptrap. Could you be one of my friends? Let's find out! Accessing network. Scanning, scanning, scanning. Scanning, scanning, scanning. Wow! It appears you've reached best friend potential level, which is the highest honor available. Speaking of which, there's nothing I hate more than delivering bad news, but the bandits are here! Incoming! Come on, incoming. Jump in! Run! Hide! Shoot him in the face! Watch out! Get the van! Hold tight. Fuck, hvor sygt, mand. What the fuck? Hvad så? Jeg blev sgu da røvbange. Jeg fik et chok, mand. Hvad fuck? Fuck, hvor griner han. Altså, hvem er det, der styrer den? Det er overfra. Damn. Kan den tage hånden frem? Nå, okay. Shit. Fuck, hvor griner han. Er galt i skræmmende, faktisk. Jeg må godt sige, du fik et chok. Ja, jeg fik sgu da et ægte chok. Jeg så, at du skulle se, at han kom bagved. Altså. Ja, vi kan tage et billede. Er det derovre, eller hvad? Ja. Jeg klapper her foran. Så tager vi stadig billeder, eller hvad? Ej, hvor var det nøjeren. Ej, hvor var det nøjeren. Ja, skal jeg tage et billede sammen med Klapchat? Det kan jeg få til stream, hvis det er. Ej, jeg blev så forskrækket lige, så stod der bare lige en der. Jeg var sådan, oj. Ja, det er ja. Ej, true. Han hoppede jo. Fedt. Tak for det. Er det bare det? Jeg får alle stiger bare på en sådan. Ja, tak for i dag. Fornøjelse. Ej, hvor sygt. Fuck, det var sygt, bro. Det føles som om, vi kørte. Jeg elsker, det der, når man ser dig ud af vinduet, så gør du sådan her. Ja, ikke? Jamen, bro. Gå væk. Han sagde, poke him out. Poke him out. Jo. Poke him out. Ej, hvor var det noget andet, det der. Skat, jeg fik en... Wow, Sønder med i Borderlands før GTA 6. Bro, fuck, det var nøgen. Altså, jeg fik et chok, da de der kom. Prøv lige at se her. Du skal lige se. Du skal se den video, da du kører. Kunne godt co-star med Kevin Hart. True. Det er ikke engang løgn. Hvad fuck var det der? Bro, jeg fik et chok. Ej, se, det ligner, vi kørte. Nå, tak for det. Tak. Det var vildt, så er det sjovt. Ja, du kan godt finde en anden vej, et sekund. Shit. Did you get? Ja, det er godt. Det griner han. Det griner han. Men det er også lidt nøjeren, hvis du ikke lige op der. Ja, ja. Klonen eller hvad? Jeg siger ikke noget. Jeg siger ikke noget. Nej, det griner han. Ja, det er sjovt. Det er fucking sjovt. Undskyld. Det er faktisk sjovt. Det er så fint. Prøv, det var meget skidt, da du tog for det. Det kunne jeg lige så godt have været en sove oplevelse. Altså, det kunne det. Altså, det var det, jeg følte. Ej, det skal du glæde dig til. Damn. Flashbang. Ja. Nå, griner om Pokerboy. Prøv at se her. Nu ved jeg ikke lige, om Mo fik vinklen for, når de kører ind i bilen. På, er vi ikke enige om, det ligner, man, det ligner, man kører? Det gør også på streamen. Det ligner, at de kører. Og jeg sidder og gør sådan der på deres fingre. Altså. Det var fandme sjovt. Damn. Det var godt nok vildt. Okay. Ja. Men også fordi der var helt stille, når jeg sagde noget derinde. Ja. Men de også sidder der hele dagen jo. Ja. Altså, jeg forstår det godt, ikke? Bro, jeg var så forvirret. Jeg vidste ikke, hvad der foregik. Altså. No. Ej, 10 og 10. Og der er lidt mennesker, har du billetterne? Skal jeg tage dem ud af kuverten? Det er sådan lidt nøjende, det her, føler jeg. Hej, hej. Der er tre. Yes. God fornøjelse. Ja, klasse. Så er vi her allerede. Ej, lad det koge. Ja, jeg vil du tage dem? Skal vi forbi den røde løber, eller hvad, chat? Ja, ja. Halløj! Fuck, der er mange mennesker, chat. Der er fucking mange mennesker. Ja, der er fucking mange mennesker. Ja, det er fucking nice. Okay, shit. Oh, shit.
Hvem er det, der styrer den? Hvor sidder han? Ja, er vi klar? Jeg peger ned på Clapchat. Hvor er det altid så akavet der? Det er fucking akavet. Klasse. Fedt. Ja, så fik vi et billede med Clapchat. Det var det. Hvad så? Er vi der, eller hvad? Jeg kan godt lide din video. Det er jeg glad for. Det er fandme glad for. Glæder til filmen? Ja, det bliver fucking fedt. Det bliver banger. Det bliver banger. Skal vi få noget at drikke? Fuck, der er mange mennesker. Stakkels mo. God mand. Hvad så, drenge? Er vi der? Ja. Fornøjelse. Nå. Det store spørgsmål så. Når folk tager i biografen, hvad skal man have? Hvad vil du gerne have? En kæreste, der giver. Det er sådan meget behind the scenes, det der vibes. Ej, hvor er det varmt. Jeg tror faktisk, jeg har sådan en slush ice. Chat, er det en mærkelig call, eller hvad? Slush ice, altså frød, ja, ikke? Hvad skal du have, skat? Skal du have noget? Ej, er vi ikke enige om, det er for skørt at have den her? Er det her for skørt, så deler vi altså. Bro, løber jeg seriøst rundt med den her? Chat, ja eller nej? Okay. Hvilken skal vi så have? Vilde vibes, frosty fryd, tropisk twist, bear boost. Hvad er vi på? Blå og rød, siger du? Ja, det jeg synes, vild vibe. Okay. Og så vi starter med blå. Stop. Og så blå til sidst. Bro, real talk, ikke? Men der er jo ikke mere i det her end et glas. Nej, men det er sjovt. Ej, du kan fylde den helt op. Ja, okay. Her ser vi tre af Danmarks største legender. Kom ind ad døren. Ser brandgodt ud. Prøv lige at se her, ikke? Boom. What a view. Damn. Simpelthen, vi skal ind og se Borderlands nu, chat. Men der er egentlig ikke så meget mere, chat. Vi skal ind og se film nu. I kan selvfølgelig ikke komme med. Så jeg tror egentlig bare, vi slukker nu. Og så tror jeg bare, vi ser store skyer. Slukker du? Det er dig, der skal slukke kameraet.